Okay. Skal du stå derhen og prøve at se godt ud, eller skal du? Nej, jeg var lige ved at læne mig før den der, før jeg havde sat den her på. Nå ja, så kunne vi have samlet dig op derude. Nej, hvor var det godt. Rask salat. Alle skal putte på det der, eller også hvad det er. Det må I selv om. Det må I finder man selv. Du har set, at Søren boede i Drejegården, ikke? Ja, ja, der fik han sat også. Ja, og de holder sammen mange af dem. Ikke? Ja, ja. Jeg synes, det er noget, der er allerbedste, ja. Når vores børn får nogle ordentlige venner. Ja, det er det. Så de kan da ikke. Det synes I også selv, ikke? Jo, helt sikkert. Ja. Nej, det er gået hjem. Men altså, det var... Ja, der stod lidt og kiggede derude, så kom det hjem, så Lille var derinde. Så løb den efter. Så tog den ved. Så sagde de, at nu er det her. Nej, der kommer. Så kommer Lili også. Så kommer den lille dæse. Det er en lille bundfald. Ja, det er lidt bundfald i de der. Åh, ja, sabasse. Så er det et bundfald i de der. Ja, det er det. Det ikke. Det er tegn på det overhovedet. Ja, ja. Jeg har ikke noget imod det, fordi man drikker det. Det er sjovt, der har været bundfald i de fleste af de første. Ja, ja, men det er ikke noget, der betyder noget. Det er vinstil. Der er mange, der tror, det er galt. Hej, Puttehund. Hvor er du ved henne? Hvad? Puttehund har været med Lille. Puttehund har været med Tantin. Ja, du kan da ikke drikke... Kan du sige, det hvidvin? Det drikker hvidvin i et glas. Det er også en gammel glas portvin, det kan jeg slet ikke godt lide. Ja, det er også dejligt, men det sidste glas, det kan slet ikke drikkes, for det er jo... Det er bare grundfald. Det er nødt til at have nogle ting. I kan tro, at hun var ikke helt tryg ved, at jeg lukkede døren. Nej, det kan jeg godt forstå. Nej, så hun puttede fra den ene dør til den anden, ikke? Og så tvivlede tanten sig over og ringe til sin mor og sidde og kigge ud, hvor hun nu var. Det var bare fordi, min han var bundet. Ja, hun gik jo frit og frækket med en, men jeg skulle helst ikke have lukket. Så er vi stængeligt. Nu er optaget sådan her. Ja, så er Kim lige været inde og svine lidt. Hvor er du? Ja, det er rigtigt. Det kan jeg godt huske, du er. Ja. Du skal ikke lægge noget. Det gør Jette altid. Det gør Jette altid, den der hund. Hvem gør det? Det gør Jette altid. Hvem gør det? Ja, du skal fandme bare. Ja, jeg synes, at det er bare, det vil tage langt. Han er jo ikke... noget som det der, det kan jeg godt love dig. Det har jeg set på NASA, altså, det er sådan noget, ja. Det er sådan, det fordi vi har udtalt det her billede. Det er godt, at jeg siger, at det er... Det er godt, at jeg siger, at det er... Så er det godt, at det ikke mere nu. Nej, så er han kommet ind på, at hendes faktisk har altid været chefstrig, og så videre, blandt andet med den højtanske. Det var sgu meget, det må jeg indrømme. Jeg synes, jeg blev dårlig i forhold til, at jeg har lavet. Jeg kunne masser af paragrafer uden, jeg lå ude. Jeg kunne lige tænke mig, at jeg lige var... Det er det, man har bygget på. Lærerne har også det, at jeg har bygget. Så hun ikke går med mig igen. Det kan du godt holde op. Det er lige tungt, det er jo værd lige, hvis du vil være til at se på. Så regner jeg tåret. Åh! Skal ned nu? Så lover de også så meget. Så kommer der fandme ikke noget, så flytter jo, man af. Jo, det regner nu. Er det det? Ja, ja. Man kan så ikke flytte af det ene, vi har lige sat ud. Ja, nu har vi. Vi sætter os ud på bagterrassen. Det er far har sagt, ikke? Det er det, far har sagt.
Det er sgu sjovt, du ikke kan finde ud af det. Din gamle farisæer. Se den hund med den lange tunge. Den tunge er sgu for lang. Det er det i hvert fald. Det er sjovt, for hun ville alligevel ikke med mig, før hun fik med til skældet. Og så blev hun stående. Det var så sjovt, for da jeg var på vej over før. Ja. Så pludselig kunne jeg ikke se hende, og så går jeg til Daisy. Hvor er det? Der. Men det var, jeg stod ved bakken. Jeg kunne ikke se, hunden på bakken, vel? Og så kiggede hun ud på mig, han. Nej, der er brugt af bunden. Vi havde en skolelærer i huset. Og så zoomer vi lige ind på vores skole. Mormor er fantastisk. Der er væde i, og der er også føde. Ja. Ja. Der er fastestop i det også. Ja. Jamen, nej, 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 men det er vi andre ikke. Jeg er ikke meningen, at vi skal have nogle små glas til det, vi er. Nej, det er det. Jo, der tager vi de der lærebasterglas. Nej, nej, nej. Det er nogle ærebasterglas. Nu må du ikke falde og komme alle på gale afsted. Det kan sgu da godt. Jamen, jeg er ikke så ondt, at der skal ud. Fuldstændig overbevist. Og så siger jeg til Kaj, at det er en af dem. Men tomater er ikke dårlige. Nej, det er jo til Kaj. Det er da gode tomater, hva'? Ja, jeg får 7 kroner tomater. 3,5 kroner tomater. Ja, nu er de snart spiste dem alle sammen. Ja, ja. Den er lidt dyre. Den er altså meget, meget dyre til denne her.